Hej sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi lave en vlog for første gang. Og vi har Krille med. I kan også Krille? Ja, har vi sgu. XD. Ja, og så vi vil bare lige gå hen til bussen, der er et lille stykke vej. Vi håber ikke den bakker og noget med noget igen. Nej, vi vil altså ikke håbe, der er det der med lyden, så skriv lige ned i kommentaren. Jeg videoer hos Lasse kanal, fordi jeg skal lige hjælpe ham i gang, ikke også? Yes! Så, tommel op. Vi går ind til bussen. Jeg har også lavet en bilbusel til ham. Yes, den er bare ikke kommet op endnu, så vi går ind til bussen. Hvad for nævmusik? Lige vand på. Ej, der kommer der! Så kommer bussen. Det var noget med noget der. Ja, det er. Jeg vil gerne have 40 billetter til Rådspladsen. Lige vand på nogle af de gode sager. Så bare synger ind i bussen, så det er bare nogle af de gode sager. Krille, skal vi ikke finde på en eller anden god challenge her, hvor der er det? Vi skal spise en chili, hvis der er det hele, det går godt her. Hvis den her video, eller har jeg sagt det, jeg ved ikke, hvis den her video får 5 like, helt 5 fedtede like, så spiser vi en chili. Og drikker 2 liter kold skål på 1 minut. Hvis man ikke kan det, så kan man spise kattepaté. Og man skal smage på det. Det er en skalopgave. Kattepaté. Eller hundepaté. Jeg skal heldigvis snart af. Heldigvis med mig. Det er nogle af de gode. Ja, nu vil jeg i hvert fald slutte den her video. Jeg fik Krille, han skal også af nu, så er det sgu lidt kedeligt uden ham, så husk at like og subscribe og kommenter lige, hvis der er noget med den der lyd der og sådan noget. Jeg var træt af det, så yes, tak fordi I så med. Hej.